Velkommen til Filmfesten af Allan og Mads. Husk at se de andre episoder. Det at være uforberedt, det er mit drop. Ja, så prøver vi noget forfærd. Elektrisk 100%. Ja, den er ret flot. Og den er også sort der. Hvordan åbner man døren? Der er jo ikke rigtig håndtag. Og hvad er det der? Det er, den sprænger ud. Men hvad er det her? Jeg ved det ikke. Det går også frem til. Mama, I'm home. Sindssygt, mand. Åh, oh, kæmpe skærm. Hvad skete der med? Ja. Hvad skete der med? Hvad skete der med? Mundtid. Jamen, det er fordi, jeg drikker kaffe, jo. Og så har du også dobbelt ceiling. Tyk gummiliste der. Oh, yeah. Og her. Det er fordi, at når du kører elbil, så skal du... motorlyden. Så skal de gøre ekstra meget for vind og sådan noget andet. Og vejstøj. Ja, så jeg ved godt, at jeg er højere, ikke? Men jeg er helt dækket. Ja. Der er ikke meget plads. Nå, den der skrå taglinje der, den ja, tager lidt af pladsen, ikke? Jeg sidder reelt med hovedet her. Min hoved er her. Ja. Der er mørkt. Ja, det er. Til trods for, at den har soltag. Men det der soltag der, det spiller meget. Det er også stort. Hold lige åben klappen der. Ja, der kan man så have noget batteri eller ladekabler eller sådan noget. Den har alt. Lysstyr. Stof. Du har noget... Ja, metallignende. Plastik og så noget læder, ikke? Det... Så længe materialerne er gode, ikke, så er det jo... Det var lidt gammeldags. Ja, det er det godt nok. Klippe har jo bare en løsning, der hedder en installation, der koster 7.500, hvis man kan holde sig inden for deres rammer. Ja. Og så betaler man et abonnement. Der er to forskellige slags abonnementer. Okay. Og så har man også en klipper ladebrik ude i byen. Det er der mange, der køber. Ja. Så er der også nogen, der hellere vil købe en ladeboks selv, fordi man måske har nogle solceller eller noget andet. Ja. Så kan man også eje sin egen boks, så køber man f.eks. en wallbox for fordag. Så står man bare som på lader. Ja, det kan man også. Det gør nok fremtiden. Ja, men altså, så er virkelig... Man kan mærke, det her er fremtiden. Der er virkelig sket meget. Så nu... 610 km. Nu rykker vi på det her. Ja. Og jeg ser den skærm, mand. Alt er bare... Ej, hvor er det vildt. Og vi er altså ude, hvad hedder den egentlig? Ford E-Mark? E-Mark. Eller bare Mark. Ja, elbiler, de er tunge. Og der har en kæmpe skærm her. Nå, men inde i kontrolindstillinger her, så kan man altså vælge nogle forskellige lydniveauer. Whisper, hvor bilen er helt lydløs og har ingen accelerationslyd eller falsk motorstøj eller et eller andet Star Wars lyd. Den ligger meget fint. Men så kan man også vælge noget active. Så kommer der lidt mere lyd. Det bruger så også en lille smule mere strøm, og så er der untamed, som så giver endnu mere lyd, tror jeg. Sådan lidt mere sportsligt. Derudover så kan man også vælge at køre som en radiobil, hvor man kun bruger speederen. Det kan man vælge her. Det vil sige, når man så løfter foden fra speederen, okay, så bremser den. Det er ligesom at kaste danker, du. Så er der fremdriftslyd. Det er altså lyd uden for bilen. Det kan man slå til og fra, så man kan, så andre trafikanter og gående kan høre, at hov, der er en bil, der kommer. Og så lad os få whisper. Vi gider ikke at have kunstig lyd. Au, sindssygt mange muligheder. Op. Det er så vildt, ikke, den der elbils accelerationsfornemmelse.
venstre vej, ikke? Vi befinder os her i fortet ude på motorvejen et sted i Tyskland. Eller... Hvad kan vi høre? Venstre. Men det er også, det er også sådan lidt blæsende dag, eller hvad? Ja, det tror jeg ikke. Jeg synes også, det lyder sådan lidt susende her fra dørene. Ja. Hvad sker der? Træder jeg med herfra. Jamen, den har nogle sjove bremser. Den run off. Der er enten der... Lige så snart man træder, så hugger den bremserne i. Den de er meget dominerende. Ja, den tager fokus væk fra føreren. Man sidder sådan og bliver lidt farvet af den her kæmpe skærm. Jeg synes, det er unødvendigt. Prøv at se, hvor store ikonerne er. Det er vildt. Ja, det kunne godt gøres til halvdelen, ikke? Ja. To rum her til opladning af mobiltelefon trådløst, og vi har tilslutningsmuligheder med USB-C og det gamle USB-port. Så der er begge dele. To kopholdere, det lille gear og så noget parkeringsbremse. Og så har vi sidestøtte her, eller armstøtte. Og nede under der et lille rum. Også med noget 12 volts udtag her. Og lidt møntholder hernede. Og så bagagerummet, eller ikke bagagerummet, hvad, handskerummet. Meget ordinært, uden lys på. Det sparer strøm jo. Og grimt. Og ja, det er ikke her, de har brugt mange penge på designet. Så på en våd, fugtig dag, der kan man virkelig lave noget powerslide rundt i rundkørslen. Det vil Allan nu demonstrere. Fint lydanlæg fra BAO. Bil, der accelererer uden der er lyd på. Og det er også det, der kan give sådan lidt den kvalmende fornemmelse, når man kører. Ja. Og rækkevidden har vi der 244 km. Ja. Men hvis der er 70% strøm, og den har en rækkevidde på 610 km. Ja, jeg tror ikke, det er ham der, han vidste lige vidst. Ja. Og hvorfor skifter den nu farve og alt muligt? Fordi det er... Det var da lidt spøjst. En del af pakken her, det er også, at der er fuld læder. Over det hele er der fuld læder på sæder, på alle sædeflader. Og tykke lædersæder med tydelige syninger. Jeg forstår ikke, hvorfor biler skal have 4, 5, 600 heste. Ja, eller... kan have accelerationstider, der er nede på 3, 4, 5 sekunder. Det er fuldstændig unødvendigt. Ja, det er det. Det synes jeg. Hvorimod lave nu længere rækkevidde. Ja, det tror jeg også, at det... Men altså på papiret, eller... Det må vi lige have undersøgt, fordi der blev nævnt noget med 610 km rækkevidde. Det synes jeg er sindssygt meget. Så har du det klassiske Mustang-logo her. Det kan jeg heller... Men der er ikke meget Mustang-lyd. Hvorfor... Ja, hvorfor det ikke bare Ford? Hvorfor lægger man sig op af Mustang? Altså, der er ikke noget, som du siger Mustang over den her. Og her er den store skærm. Det føles nærmest som sådan noget, der bare er sat på, ikke? Og hvad med rengøring hernede? Og der kan komme til at samle så meget lort her. Men bilen er sgu flot. Altså, som Allan sagde, meget tung bil. Men det er elbilerne, men det kan man ligesom godt fornemme, at der er sådan tynget. Og så når man er inde i bilernes menu og alt muligt, så er det faktisk lavet meget smart, at uanset hvad for en menu vi nu er inde i, eller navigation, så beholder den denne her styring hernede af sædevarme og hvad hedder det, retvarme, og, altså alt det her der med temperatur i kabine og sæder at gøre. Den menu, den bliver, uanset hvad vi så ellers trykker på. Allan, hvad synes du? Nu har vi kørt nogle kilometer i den nye Mustang. Is this the future? Jeg synes, jeg kunne godt tænke mig at prøve den her længere tid. Tur. Ja, men jeg tror først, man finder ud af, hvordan det er, når man har haft en stykke tid. Er den slukket? Den er slukket nu. Og den tænder nu. Ja, men du skal holde bremsen ud, når du tænder, ikke? Det gør jeg. Den er tændt nu. Fint, flot bakkammer og også 360 grader. Altså, den er helt ny, den elektriske Ford.
Ford Mac. Mustang. Altså, det er jo også Mustang logo her, ikke? Og man åbner altså dørene her ved at trykke på knap, og så åbner. Det er rigtigt, hvad Allan siger, ved en sommerdag med fedtede fingre, fyldt med solcreme. Hver gang du skal åbne, skal du have fat her. Og det vil måske smitte lidt af og sætte nogle mærker på lakeringen. Men som jeg viste jer, dejlig læderkabine, men ikke meget plads. Ikke nogen displays, men USB-C mulighed, opladningsmulighed og den almindelige USB. Og så er der lommer. Der er ikke meget plads. Sædet er okay langt. Sædet er okay langt. Og sædet er fint. Der er ikke meget plads til knæ. Nu er jeg 1,85. Der er også okay loftshøjde. Hvis Allan havde siddet heromme, havde hans hoved været helt heroppe. Ja, dit hoved stadig. Ja, det er det. Tilbage. Sådan sidder du normalt, eller hvad? Men selvfølgelig, når man afslapper, så ligger man op ad en nakkestøtten, ikke? Man kan se halvdelen af dit hoved, når du sidder der. Ja. Og så de der åndssvage, latterlige små ruder. Hvorfor fanden er det ikke bare lukket? Det giver ingen mening at have så lille en rude. Skal du have tonet ruderne? Ja, så er det ikke, altså bagruden, så er det jo ikke bare 1, 2, 3 ruder. Nej, så er det jo 5 ruder. Så bliver det meget dyrere. Det ser bare åndssvagt ud, både indefra og udefra. Men fin kabine. Og det her. Kontra. Derovre. Kan du se det? Hvad siger du der? Der, du kan få en finger ind der. Jeg kan få en finger ind. Der. Ja. Men ikke her. Der er et eller andet. Det er måske lige gået lovligt hurtigt. Kan man faktisk godt fornemme lidt kortere afstand her. End der. Shit, mand. Ja, det er faktisk, det kan man faktisk se på videoen. Ja. Nå, det var el. Ja, et bagagerum, som med noget 12 volt. Ja, der er ikke så meget at sige. Lidt høj bund, ikke? Så det er ikke sindssygt mange liter. Og så el. Vi lukker elektronisk. Ja, ja. Nå ja, et kodet nødsystem her. Altså, man kan åbne bilen ved at trykke der, så frem man har den Bluetooth-app tilknyttet til sin bil, eller man har nøglen med, så kan man åbne der, jeg lige viste jer. Har man glemt det hele, så har bilen en unik kode, man kan taste ind via displayet her. Så taster man sin kode ind og kan få adgang til bilen, og en kode ind i bilen, så man også kan køre bilen. Helt uden nøgle eller noget. Men se lige det der lille sjove håndtag, det synes jeg er grimt. Det er set et kopskål, ikke? Jamen, jeg tænker, der kommer til at ligge alt muligt. Ja, ja. Så når du sætter din hænder ned her, så er der fyldt af lån, ikke? Ja, det der bliver rigtig for beskidt. Blade, sne, vinter, solcreme. Oh se, man kan faktisk godt se det med bagagerummet, at der er et eller andet der skal justeres. Det kan jeg ikke komme ind. Jamen, sådan. Og det er hernede på menuen varme i rattet. Og det er altså den her model, vi er ude i nu. Men det er den her model, vi er ude i, altså en baghjulstrukken Mark E Ford Mustang. Og den har det her ekstra udstyr med BRO lydsystem og 360 kameraet vi så, da vi bakkede panorama glastag og så videre og leder sidder med memory og elektriske sæder. Lakeringen på den her, den er flot rød. Det koster 16.000. Skal der have den i almindelig sort, så koster det 0.
Men som den står her, så koster den 500.000. Bilen er tændt lige nu. Bilen er slukket. Hvad siger du? En halv million? Jeg siger, at det er en meget, meget fin bil. Og at sådan noget som varme i hånden i rattet, har jeg fundet ud af rigtig godt. Det er en kold dag her i januar. Ja. Jeg synes faktisk, jeg havde en større wow-oplevelse af Skoda Enyaq. Ja. Er det dit eller mit mundbind? Det er ikke mit mundbind.